Vær hilset. I dag, så har vi første episode af min spot, min spot-serie, tror jeg, jeg kalder den. Det her, det er Grind, som I nok har opdaget. Det er en af mapsene fra den første DLC i Black Ops 2. Ja, det, I tænker nok lidt. Jeg kopierer bare teamarten. Det gør jeg ikke, for jeg har ikke tænkt mig at vise jer en hel masse spots, hvordan man capture C og A. Og så har jeg egentlig heller ikke tænkt mig at vise jer nade spots eller head glitches til en hel masse situationer. Jeg har kun tænkt mig at vise jer head glitches til nogle situationer. Ja. Nå, men lad os komme i gang. Det første sted, det er her. Lige inden af døren ved C. Altså, hvis du spawner ved C, så kommer du herind. Alle de her ruder, de kan smadres. Så hvis der sidder en og camper derinde, så kan du fyre en C4 ind, eller et eller andet. Shit. Så kan... Altså, hvis der er en, der sidder her, for eksempel, og camper her, så kan du fyre en C4 over på den her væg her. Og springe ham i luften, eller kaste en frag grenade herind, og bounce den på enten den her væg, eller den her væg. Og så vil den forhåbentlig dræbe ham. Og hvis ikke, så hvis han står op, så burde du godt kunne se ham, hvis du hopper. Nå, men videre til næste spot. Bam. Det næste spot, det er her, lige ved siden her, som I nok så. Og det er egentlig, de her ruder, de kan også smadres. Det er der ikke særlig mange, der ved, i hvert fald af dem, jeg spiller med. Så hvis der er nogen, der camper nedenfor, så kan I fyre en C4 forbi her, og så vende lande der. Ja. Videre til næste spot. Næste spot, det er sådan set mere to spots end et spot. Det er så ikke to spots i en, eller... sådan noget, men det er to spots over ved B-flader. Det første, det er en god måde at capture B på, for vi ved jo alle sammen, hvis man kommer herfra og prøver på at capture B, det er rimelig svært, for man har stort set intet cover eller noget som helst. Det vil det her spot ændre alt på. Ændrer jeg synspunkt på, er det vel. I kan stille jer i det her hjørne, lige her. Og så har I cover her, og modstanderne, de er ikke cover, hvis de kommer herfra. Men I får i hvert fald 100 gange lettere ved at capture B derfra. Ja. Og hvis ikke I vidste, så kan I hoppe op på her. Jeg kan kun se en nyttig måde, en nyttig ting at bruge det her til. Det er, hvis du er en sniper, og der sidder nogen, og du skal gå efter enten trickshots eller... hvis der er nogen herinde, du vil dræbe, om de camper eller hvad de andre gør. Ja, det her det er egentlig ikke til nogen nytte, særlig meget nytte at være hernede. Hvad mindre du går efter et eller andet totalt fucked up hidden capture. Jeg tvivler bare på, at du vil forblive hidden særlig meget. Men nu begynder vi jo så at arbejde os over mod A-siden. Og det første spot, jeg vil vise jer, det er, hvis du spawner over ved A og skal capture B. Altså, man kan jo altid bare gøre det her. Men jeg har det nok bedste spot i på helt grind lige her. Prøv at se. Hvis man bare går lige op af her, man skal ikke hoppe eller noget, så kan du helt glitche her. Og det eneste modstander, I kan se, som I kan se, så det er toppen af dit hoved. De kan ikke se mere end bare toppen af dit hoved. Ja. Videre. Og vi er nået til næste spot. Kender I godt det, når der er nogen, der camper sådan i det her hjørne, eller det her hjørne.
Hvis ikke I er, så er det jo ikke den bedste måde at dræbe dem på. Det er jo ikke lige at komme herhen, for de har normalt deres våben klar, og du har ikke den største chance. Så hvis du vil gøre din chance større, så kan man faktisk godt skyde igennem den her væg. Det skader ikke så ekstremt meget, men hvis ikke det dræber dem, så kan du i hvert fald få dem til at flytte sig. Og så få dem til at løbe ud i det åbne. Måske endda, hvis du er heldig, at de ikke er så smart, så at de løber hen her til dig. Men bare husk at være klar, når du begynder at lade være med at få hitmarkers på. Videre til næste spot. Og her til næste spot. Det er sådan set mere anti-camper spot. End noget andet. Kender jeg godt det, når der er nogen, der sidder her og camper. Det her spot virker ikke lige så godt, hvis det er med en sniper, men ellers. Så bare en, der camper lige her. Så har jeg et godt counterspot til det. Det er, den her rampe, den kan I normalt ikke sigte over, medmindre I hopper. Det er ikke særlig smart at hoppe. Men, så gør I bare sådan her. I går meget langsomt tilbage. Og så kan I lige præcis, så hvis ikke I går helt op til Tom, så er I rimelig meget, så kan I ses rimelig meget. Men hvis I bare bliver lige her, sådan der, så burde I godt kunne se det meste af deres krop. Hvad mener de er crouched, så kan I vist kun se deres hoved. Men de kan ikke se særlig meget af jer, som I kan se her. Ja, det var sådan set det spot. Og videre. Til det næste. Okay, det næste spot her, det er over ved A. Så spawner I normalt herover. Og så kender I godt det, når der er nogen, der sidder her og camper. De kan dræbe jer stort set lige meget hvad. Og hvis de ser jer komme forbi her, eller komme ned her, så ligger de så normalt ned og kigger ind her. Eller her, hvis de altså er gode. Eller i gåsøjn gode. Men, hvis de bare sidder her, og de så ser dig, og du så ikke bliver set, at du løber forbi her. At du så bliver set, at du løber forbi her. Lige meget om du bliver set eller ikke set. Hvis de så bliver ved med at sidde her. Eller hvis de har en kammerat eller sådan et eller andet, der sidder her og kigger. Så er der et rimelig godt wallbang spot her. Det er den her væg. Den kan man faktisk godt skyde igennem. Der vil sådan en væg være så høj, men stadigvæk. Du skal ramme omkring her. Sådan lige lidt til højre for pilen med vær games. Men det var sådan set mest det for den her gang. Vi ses i næste slik fra gamle mennesker, og have en fortsat god dag. Hej hej.